ned, så er det din egen skyld. Ja, vi skal bare. Okay! Ej, må jeg prøve? Nej. Okay, jeg skal lige Ja, de har hentet os. Nu sidder vi på sådan en trappe, ikke? Og vi kigger sådan, og der er helt vildt flot. Det er sådan virkelig, virkelig flot. Ja. Jeg tror, der er sådan nok skørter med sådan. Okay, vi ses, far.